Nu på Cartoon Network. Det er den tapre, den heroiske, den flotte, ubeslutsomme prins Ivandoe. Oh. For at finde den... Tegneseriehelte bliver levende i Hero Inside. Om lidt på Cartoon Network. Vi elsker alle i Gumballs fantastiske verden. Vi elsker Richard. Vi elsker Nicole. Vi elsker Anaïs. Vi elsker Penny. Vi elsker Darwin. Og vi elsker Gumball. Find ud af, hvorfor vi elsker dem alle i Vi elsker Gumball. Se med på Cartoon Network og stream på Max. Jeg vil se noget action! Nu sker det. Pænt stærkt. Velkommen til Glitterwoodskoven, hvor træerne blomstrer, og alle er venlige. Nogen vil endda sige, det er det perfekte hjem. Der er onde indgjørninger, bjørne, rødmonstre, bjørne, gigantiske trolde, flere bjørne, og rockstjerner, som rocker sokkerne af dig. Glitterwood har det hele. Vi babybjørne på Cartoon Network og stream på Max. Er du klar til Hero Inside? Nu på Cartoon Network. Ninjago, dragerne vågner. Nu på Cartoon Network. Ja, nu ser jeg det hele klart. I fremtiden kan jeg se Looney Tunes Cartoons om lidt på Cartoon Network. Jeg vil se noget action! Nu sker det. Pænt stærkt. Vi elsker alle i Gumballs fantastiske verden. Vi elsker Richard. Vi elsker Nicole. Vi elsker Anaïs. Vi elsker Penny. Vi elsker Darwin. Og vi elsker Gumball. Find ud af, hvorfor vi elsker dem alle i Vi elsker Gumball. Se med på Cartoon Network og stream på Max. Kommer nu på Cartoon Network. Duffy, stop med at kigge på mig på den måde. Det er ikke din tur. Okay. Det er Looney Tunes Cartoons. Looney Tunes Cartoons. Gumballs fantastiske verden folder sig ud lige om lidt. Jeg vil se noget action! Nu sker det. Pænt stærkt. Velkommen til Glitterwoodskoven, hvor træerne blomstrer, og alle er venlige. Nogen vil endda sige, det er det perfekte hjem. Der er onde indgjørninger, bjørne, rødmonstre, bjørne, gigantiske trolde, flere bjørne, og rockstjerner, som rocker sokkerne af dig. Glitterwood har det hele. Vi babybjørne på Cartoon Network og stream på Max.
Gumballs fantastiske verden folder sig ud lige nu. Knolden.